Nej, jeg har bare glædet mig rigtig meget til, at du kom. Okay. Og ja, jeg har rigtig svært ved at skulle sige det her. Det er rigtig også svært for mig at skulle sige de her ting, nogle af tingene. Okay. Vi skal have flere ting i lovligheden. Nej, men jeg vil godt sige, at jeg har sagt min arbejde op. Hvad? Men der er så også sket noget andet noget. Ja, jeg har vundet en lille smule penge. Lidt, men nok til, at jeg kan give jer en lille ting i aften. Det bliver lidt rigtigt. Ja, ja. Hvad? Det bliver lidt rigtigt. Og der er lige... Der er 5.000 kroner til at have indenfor i morgen. Hvor meget har du vundet? Og så har jeg lige... Oh my god. Så er der sgu lige sådan her til dig også. Oh my god, det mener du ikke. Oh my god. Hvad har du vundet? Jeg kunne 200.000. 200.000? Kontanter. Det skulle da ikke. Ja, altså uden efterskat. Oh my god. Er I faldet lidt ned til jorden? Nej. Der er mere, jeg skal fortælle jer. Okay. Der er mere, jeg skal fortælle jer. Kom med. Ja, det er rigtig svært for mig, det her. Er det dårligt nu? Nej, det er det ikke. Jeg har lovet det for jer. Jeg har ikke kun vundet 200.000. Jeg har vundet flere penge. Hvor mange? Over 1 million. Det er løgn. Det er rigtigt. Så får I sgu lige 5.000 mere. Oh my god, vi gør det rigtigt. Jeg giver ting, nu må vi ikke sætte for høje forventninger. Oh my god. Og så skal vi ud og shoppe i morgen, og så er der lidt mere at shoppe. Oh my god. Oh my god. Altså ikke. Oh my god. Det er ikke rigtigt. Det er jo mange penge, der er det. Det er ikke rigtigt. Der er 50.000. Oh my god. Det er ikke rigtigt. Er I klar? Ja. Det er rigtig vildt det her. Det er drenge, det er. Jeg har vundet over 1 million, siger jeg. Rigtig meget over 1 million. Prøv at se. 5 millioner! Oh my god! Oh my god! Det er godt, man! Oh my god! Nej! Fuck det! Fordi, oh my god! Oh my god! Oh my god! Nej, jeg har bare glædet mig rigtig meget til, at du kom. Okay. Og ja, jeg har rigtig svært ved at skulle sige det her. Det er rigtig også svært for mig at skulle sige de her ting, nogle af tingene. Okay. Vi skal have flere ting i lovligheden. Nej, men jeg vil godt sige, at jeg har sagt min arbejde op. Hvad? Men der er så også sket noget andet noget. Ja, jeg har vundet en lille smule penge. Lidt, men nok til, at jeg kan give jer en lille ting i aften. Det bliver lidt rigtigt. Ja, ja. Hvad? Det bliver lidt rigtigt. Og der er 5.000 kroner til at have indenfor i morgen. Hvor meget har du vundet? Og så har jeg lige... Oh my god. Så er der sgu lige sådan her til dig også. Oh my god. Oh my god, det mener du ikke. Oh my god. Hvad har du vundet? Jeg kunne 200.000. 200.000? Kontanter. Det skulle da ikke. Ja, altså uden efterskat. Oh my god. Er I faldet lidt ned til jorden? Nej. Nå. Der er mere, jeg skal fortælle jer. Okay. Der er mere, jeg skal fortælle jer. Kom med. Ja, det er rigtig svært for mig, det her. Er det dårligt nu? Nej, det er det ikke. Jeg har lovet det for jer. Jeg har ikke kun vundet 200.000. Jeg har vundet flere penge. Hvor mange? Over 1 million. Det er løgn. Det er rigtigt. Så får I sgu lige 5.000 mere. Oh my god, vi gør det rigtigt. Jeg giver ting, nu må vi ikke sætte for høje forventninger. Oh my god. Og så skal vi ud og shoppe i morgen, og så er der lidt mere at shoppe. Oh my god. Altså ikke. Det er ikke rigtigt. Det er jo mange penge, der er det. Det er ikke rigtigt. Der er 50.000. Oh my god. Det er ikke rigtigt. Er I klar? Ja. Det er rigtig vildt det her. Det er, oh my god. Drenge, det er. Jeg har vundet over 1 million, siger jeg. Rigtig meget over 1 million. Prøv at se.
Fuck mig over, fuck mig over. Jeg kører bare. Oh fuck. Nej. Fuck mig. Fordi oh my god.